Hey Jakes. Nu vanker der. Og det er også sådan, jeg gør med en af derhjemme. De er jo rigtige mænd, det hævder de jo. Og rigtige mænd er klar på udfordringer. Så derfor kunne vi sagtens tage hul på en rask omgang chili roulette. De mørke af dem her, de hedder Ghost, og de er meget stærke. Altså nu ved vi jo, hvad der ligger hvor. Så det er måske mest fair, ikke, at de får lov at vælge først. Jeg vil ikke have sådan en her, hvis jeg kan undgå det. Linde, vil du starte her? Det er faktisk videnskabeligt bevist, at krydderier som karry, chili, hvidløg, ingefær er rigtig godt for vores helbred. Ingen problem. Lad mig få den stærkest. Jeg tager den. Jeg vil så gerne prøve. Så bare den her. Og så trækker jeg hjælpen den mildest. Jeg bliver faktisk skuffet. Det er hammer. Fin rød en. Der er lidt mere stærk. Den rød. Og jeg trækker jo bare sådan en brunlig runken tingest. Og jeg tænker bare, ja, det var så, den en har jeg sgu ikke set før. Jeg synes mig, Palle, vi sagde de der 2 små gule bær der nærmest. Og så kunne man godt se på kokken og Jakob, at så var der 2 ghostchilier til dem også. Hvor er de røde hen? Hvor er de blevet røde hen? Vi kan lige så godt gøre det. Skål. Der havde de lige regnet med, at de kunne tage røven på os, så får de dem lige begge 2. Og det var eddermukke med ærgerligt, hvis faktisk. Nu er alt fokus der for dem, der har fået den stærk. Du er tabt. Og så hører jeg en eller anden, der siger, at nogen vil bytte. Jeg vil gerne bytte. Ja, så tæt på at sige. Jeg vil godt have den stærkeste. Heldigvis. Heldigvis er jeg ikke så fremme i skoen, som jeg nogle gange er. Lige der var jeg glad for, at jeg lige har klappet hesten. Hvad er det? Rigtige mand! Nå, skål gutter. Skål. Kan ikke døbes i noget? Og så ser jeg bare, hvordan de andre bukker under en efter de der ghost nogen der. Hvor herren alder nu? Jamen det vidste du godt, det her det går jo galt. Hold nu kæft. Nu kommer det helt der. Du skal ikke. Sådan, du skal lave. Det er færdig. Jamen kender du godt. Det var jo det hele. Der siger jeg bare kapav. Ligesom du folder sådan et flaskerenser ud med ståltråd i. Klik. Og så herfra og ud til øren. Det går bare ondt. Det smagte det er noget, jeg ikke. peber, det der. Ja, det synes jeg også. Den smule, jeg har smagt gul peber. Og Jonas han står, den smager ikke af en skid. Så han tager resten af Olsens op. Skal I prøve? Ja, det er jo Jonas, fanden. Altså 21 år. Ja, det gør jeg kraftigt mig legender. Chili, føj. og så kommer der sat med fart på den unge mand. Hold nu kæft. Jeg vil aldrig nogensinde være en rigtig mand mere. Jeg er svimmel. Og jeg sveder. Hold nu kæft. Så kigger jeg over på Jakob, som står med blodsprængte øjne og siger mærkelige lyde. Olsen har fat i bordkanten, og vandet pisser ud af hans øjne. Det går rimelig stærkt med ham med at se, at han har sgu ikke problemer. Grunden til, den hedder Ghost, det er fordi, at man mener, at sjælen forlader kroppen kortvarigt, i det man spiser den. Det tror jeg, de har ret i. Men der er ikke noget farligt i det. Så snart at blæseværet er stoppet, så er der ikke sket nogen skade ved det. Helt ærligt, det er jo chiliens forsvar, det er at blive stærk. Så der er sgu da lade være med at spise den. Den vil jo ikke spises. Det er da idiotisk det her. Nu har jeg prøvet det. Jeg gør aldrig nogensinde mere. Jeg synes, det var sejt, mand. Og vi tog en forholdet, og det var en udfordring, som jeg ikke skal nogensinde mere. Det ved jeg. Dybest set, så synes jeg, at man er en rigtig idiot. Jeg føler mig ikke særlig mandig lige nu, mand. Jeg lå klynket på gulvet, mand, for 2 minutter siden. Det er bare noget af det der rammer røvhullet med det samme. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis.